kontroversiel. Et plagiat. Elsket af alle eller glemt og forhat. Hej TV Horsens. Jeg har fået en af mine kendte venner til lige at præsentere et indslag med mig. Hvad satan der? Det er Ole Testrup, så er der et, der spræller mig sjov med Andreas Bo eller Anders Bro. Hvad satan hedder, jeg skulle også pisse lige glad var. Ja, det er her på TV Horsens. Så siger han, tjanker, ja, det er satan, jeg spræller mig noget lort, han lukker ud det meste. Men altså, nu kan I se, om I vil kigge med. Jeg er ved at være træt af knejten. Ja, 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 men I hænger stadig på, kan jeg se. Jeg hygger med det, det bliver godt, du TV Horsens. Ja, ja, hej, hej, hej. Og først og fremmest, Andreas, velkommen til Horsens. Det er jo en by, du efterhånden kender rigtig godt. Ja, ualmindeligt godt. Jeg har kommet her i mange, mange, mange år. Også lang tid før jeg begyndte at lave soloshows. Jeg har spillet børneteater nede i gågaden mange gange. Og den sal, du skal stå på scenen i aften, Horsens Nye Teater, hvad tænker man ind, når man står ude bagved og skal til at gå ind i den her pragtfulde sal? Jamen, for det første, så tænker man, at den er designet, selvom den er spritny. Jeg kan huske, at den blev bygget. Den er designet som en klassisk teatersal. Ikke? Det synes jeg er enormt. Det er simpelthen så rart at spille i. Så størrelsesmæssigt passer den helt vildt godt til mig, fordi jeg faktisk bedst i en salstørrelse som den her med omkring 600 mennesker, fordi jeg har meget mimik og så videre med i mit show, så hvis folk kommer ret meget længere væk, så er det egentlig så fedt. Men så det er den perfekt, og så er det også bare fordi, at jeg har spillet her så mange gange, så det er sådan ren nostalgi at komme tilbage og se den berømte lædersofa med alle autograferne op ovenpå i garderoben og så videre. Hvor mange gange har du selv noget at skrive i den? Jeg har aldrig skrevet det selv, fordi jeg synes simpelthen ikke, jeg er fin nok til det. Jeg synes ikke, jeg er godt nok selskab. Når jeg nogle gange forsøger sig mod sammen til det, og så når jeg finder en plads, så er det lige ved siden af fucking Elton John og Bob Dylan og sådan noget, så tænker jeg, det kan du ikke, Andreas, det er jo patetisk. Du er jo på turné med Original, dit nye show. Du har været rundt i det danske land. Nu har du forestilling i aften, og så en lille pause hen over posten, og så har du nogle shows efter posten. Hvad er det for et show, folk de skal opleve i aften? Jamen, Original er sådan. Det er jo bare en videreførelse af det første show, der lavede, der hed Plagiat. Så ligesom til udgangspunkt i det der med at plagiere folk, fordi det ligesom var det, jeg pludselig blev kendt for i Live for Bremen. Så originalt sådan set bare en ting, der hedder, hvem kan man parodiere? Man kan parodiere en original, altså en person skal være original for at kunne blive parodieret. Og så bruger jeg også lejligheden og titlen til at fortælle meget mere om mig selv. Altså, det er faktisk et meget personligt show. Og det er der selvfølgelig, det vil jeg altid dele folk. Nogle synes, hvad fanden rager det også, at du skal fortælle om dig selv. Men der er faktisk mange, der har synes, det har været fedt. Og heldigvis langt, langt de fleste, der synes, det er fedt, at jeg sådan ligesom fortæller lidt om mig selv og ups and downs og i min historie. Er det også rart at komme lidt ud med den side af dig selv? Jamen, det elsker jeg. Det er ren terapi. Det har det altid været for mig, når jeg arbejder der. Altså, du ved, jeg plejer at sige det på den måde, at der er sådan to slags humor. Der er den der som typisk stand-up, og jeg elsker stand-up. Det er slet ikke det. Man tager udgangspunkt i at se, hvad fanden sker der lige fra Amager? Og så begynder man at skælde ud på folk, der kommer fra Amager eller godt kan lide sushi. Hvor jeg synes, har altid fundet meget mere inspiration i at sige, hold kæft, Andreas, der var du godt nok latterlig i den situation, eller der skete lige det, hvor var du dum, hvis du forstår, hvad jeg mener. Det synes jeg egentlig er nemmere for mig at finde humor i min egen elendighed og latterlighed. Man skal opleve en del forskellige af de her karakterer, som du karikerer på scenen, og som du gør så vanvittigt godt. Kom sådan lige til at tænke på, du nævner selv, at det er originaler. Er det det samme som at sige, at det også er nogle personer, der skal røre dig, før du kan have med dem at gøre? Ja, og der er det så bare vigtigt at understrege, at man skal røres på mange måder. Men det spørgsmål, jeg skulle ikke blive stillet på den måde før, der tror jeg vil sige, det er et godt spørgsmål, sige, at ikke nødvendigvis, altså den første primære tanke, det er kendisstatus, at folk skal, altså det skal være nogen, der har bevæget folk. Men når jeg sådan tænker over det, så er det faktisk folk, langt de fleste af dem, folk, som har bevæget mig eller sagt mig et eller andet på den gode eller den dårlige måde. Men som regel faktisk på den gode måde, altså jeg holder meget af de mennesker, som jeg parodierer. Altså vil jeg ikke gøre det. Men tit er den sidste, jeg sådan fandt på, du ved, der skulle laves. Det var jeg Hassan, du ved, hvor jeg sådan tænker. For det første kunne jeg godt se, at han var sgu speciel. Han var nem at parodiere. Men jeg er også vild med ham, altså. Jeg synes, han er fantastisk og et meget karismatisk menneske og så videre. Så i virkeligheden, ja, det tror jeg faktisk, du har ret i, at de skal lige. Men jeg oplever tit det, at når jeg parodierer Ole Henriksen, siger, I love it, så griner folk og så videre. Men det er jo bare, fordi de elsker ham. Det er jo ikke, fordi de synes, jeg er fantastisk. Det er det måske også, fordi de synes, jeg er god til at parodiere, men det er jo, fordi de elsker ham. Så det skal jo være personer, vi bliver betaget af på et eller andet plan. Nu siger du selv, at det helst skal være kendis, og det gør det måske også lidt nemmere at ramme publikum derude. Så bliver jeg nødt til at spørge dig, er der en kendis, som rumsterer lidt ind i øjeblikket, som du render og øver dig lidt på? Ja, det er der.
Men det er... Det er top secret. Ja, det er det faktisk, fordi det er international, og det er sådan et lille projekt, jeg har kørende. Men ja, det er der rent faktisk. Faktisk et par stykker. En mand og en dame, som jeg ikke har parodieret før. Spændende. Er der noget, de får en smagsprøve på i aften? Nej, ikke i aften. Det bliver på internettet på et tidspunkt. Det må jeg sige. Original i alt, hvad du siger. Magnifik. Og selvom du kun er nummer 3, eller du kun er nummer 2, så kommer du med dine dumme smarte bemærkninger. Man er vel stadig royal. Og når ja, så er man per definition original. Skal lige høre det kort til slut. Fodboldspillere, inden de går på banen, så har de altid en rutine med, at jeg skal snøre båndene på en bestemt måde, og andre har deres rutiner. Har du egentlig en fast rutine, inden du går på scenen? Altså, der er sket det på det sidste, at jeg er blevet... Jeg er faktisk blevet helt rolig, altså. Jeg har taget mange år. Jeg har godt nok været meget anstrengt, når jeg optrådte før i tiden, indtil for ganske nylig, men jeg har fået sådan en dejlig ro med det. Så før i tiden, der kan jeg love dig for, der var alting. Der bad vi til gaffaguden og gik fire gange rundt om mikrofonstativet og så videre. Nu tager en kop kaffe og beder en om at give mig et los i røven, når jeg skal på. Så det er der ikke, nej. Ikke andet end glæde. Jeg glæder mig sgu hver aften til at komme ind og skulle optræde. Rigtig god fornøjelse. Tusind tak.